Hej gutter, og velkommen til den her vlog. Den dag, I ser den her, det er den dag, som challengen den er lagt ud. Fordi at, jeg følte lige for, eller jeg vil lige vise jer det, som min lille søster og min mor er ved at lave indenfor lige nu. I skal lige se ham her. Han er mega cute. Vi os lige for at gå over til naboen og kigge på deres mega cute kaninunger og kaniner. Hvor de er vokset fucking meget. Nå, de kommer lige her. Hej gutter, klokken den er 1, og mig og Camille vi sidder bare og ser Mette Blomsterberg og æder hvad fanden var det de hed? Flødeboller, nægerboller, ja. Ja, og det er faktisk Mette Blomsterbergs opskrift vi æder fra. Smager skide godt. Okay gutter, klokken den er 2:15, og jeg er skide træt. Jeg sidder bare og ser alle mulige underlige videoer med folk som der er gået joints og alt muligt underligt noget. Man sidder bare og søger på nettet om alt muligt underlige ting, og så lige pludselig kommer der noget mærkeligt frem, og så synes man det er spændende og alt muligt. Men jeg tror i hvert fald snart jeg går i seng. Det bliver en lang vlog, den her vlog, på grund af at jeg har filmet den dag challengen blev lagt op, og så filmer jeg også næste dag, hvor jeg så lægger den her vlog op. Så ja. Jeg glæder mig faktisk til at lave nogle flere challenges, fordi altså, det bliver lidt ensartet, når man skal op og lave en vlog hver dag. Så det er godt nogle gange at have noget forandring med nogle challenges og noget. Så jeg tror faktisk, jeg vil indføre det, men det skal ikke være fast, hvor jeg for eksempel har en mandag, hvor jeg lægger en challenge op hver dag. Sådan kommer det ikke til at være. Det kommer bare lige til at være, når jeg lige føler for det. Så ja. Men jeg tror i hvert fald snart, jeg går i seng, og så ses vi vel nok i morgen tidlig. Hej. Klokken den er 4 nu, og jeg har lige siddet og spillet lidt Counter-Strike. Klokken den er været 4:45 eller sådan noget, og jeg kan se, det er ved at blive lyst udenfor igen. Så nu vil jeg gå i seng. Jeg vågner nok ret sent op, så det er godt nok, jeg allerede har lavet noget vlog nu. Sådan jeg har noget til i morgen, så vi ses i morgen tidlig, eller der er faktisk ikke særlig lang tid til at stå op igen, så vi ses på den anden side. Eftermiddag, gutter. Klokken den er 5 eller sådan noget, eller så er det jo næsten god aften. Jeg sidder bare her i stolen og nyder vejret. Jeg går i bad lige om lidt, så men ja, det blev vist lige lidt sent i går. Jeg har kigget i klippen her i dag, og først startede jeg med at sige, at klokken var 1, så var den løbet, og så endte med, at klokken den blev 4:45 eller sådan noget. Altså. Jeg kunne fandme ikke sove, efter da jeg lige havde lavet det der klip der, på grund af, at der kom sådan en fucking skraldebil, sådan 10 minutter efter. Der kom sådan en skraldebil, og den larmede bare helvedes til, og det var skide irriterende. Så jeg kunne ikke lige sove der. Men så faldt jeg heldigvis i søvn senere, og så vågnede jeg klokken 12 igen. Og så har jeg bare siddet og spillet Counter-Strike og været udenfor.
sådan i dag. Nå, gutter, jeg vil gå i bad nu. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I har set med. Vi ses i morgen til en vlog. Og husk at like, husk at dele, husk at gå ind på min Facebook-side. Og vi ses i morgen. Kan I sove rigtig godt, og kan I have det rigtig godt. Tusind tak, fordi I ser med.